er det her? Hvad er det her? Det er jo lort i hovedet! Det er sgu ikke. Jeg er enig. Bare skal man skaffe point. Det er jo ikke det klare spil, jo. What? Jeg tror ikke, du må skyde dem. What? Kan du ramme det? Vi skyder den til, så... Hvad er det? Samme time, hvad Jeg blev lige skudt i en kanon. Nå, what? Du kan også bygge. Hey! Sweaty. Det skal da bare nok det her. Hallo, gutter, jeg sidder stok. Nej. Jeg kører. Hvor er du henne, Mads? Jeg er her, og jeg er sådan væk fra jer andre. Jeg kan ikke huske, hvordan man bygger. Hvad gemmer du dig for, Munk? William, han er død. Okay, fint nok, tid at sidde. Hvad så, Munk? Hallo, hvordan har I våben? Han er så sur. Bare bare ud fra lobbyen af, Mads. Han er så nær. Du så ned. Inden du hopper ned, kan du bare tage et våben. Nej, Glenn han er død. Jeg har ikke noget våben nu, jo. Ikke siger du. Jeg kan huske, hvordan man bygger. Hvorfor ligger du bare og kører rundt, din rotte? Jo, jeg har ikke noget våben! Din fucking meter. Jamen, bro, er jeg død, eller hvad? Nej, når du dør, kan man godt her, så skal våben her. Godt sagt, Benji, seriøst. Danny, prøv at kigge herover, er du klar? Prøv at kigge herover. Nu kommer jeg til dig. Vent lige. Lad være! Du skal ikke spawnkill der, vi skal ikke spawnkill. Jeg skal fandme ikke have den her lort ting. Jeg er god til at bygge, hvem er det, der fucking spawnkiller mig? Hjælp mig ikke. Du er munken. Du er mere. Nej, vi skal lige... Altså, man skal ikke spawnkille. Hold kæft, der er gang i den, mand. Lad mig lige på mig, ja. Benji, Benji. Oh my god. Ej, der sidder det sikkert. Pas på, der er ingen kamera, Mere. Nej, jeg har ikke noget! Nej, jeg skal reload! Hvor du lort, Honjo, hvor du lort. Hej, Honjo. Bestiller! Jeg skal fucking... Om det er så lort i hovedet, det er lort med efter. Hold kæft, hvor er jeg god til at bygge, mand. Jeg lov til at aim. Hvor er du dårlig, Hvor er du dårlig? Ses, Rolle. Du skal ikke spawnkill mig, din næresøs, jo. Jeg spawnkill dig heller ikke. Det er dårligt lige at komme ned, så bliver jeg skudt efter. Massiv. Oh my god. Det er så lort, du er... Ikke et spawnkill der, du er bare virkelig shit. Altså for helvede. Så må Bin Laden eller lige om at skyde mig, hvad skal jeg med? Vi sidder bare kamera. Vi sidder bare dårligt. Shut up, Glenn. Gå lige væk, Emil. Hvad? Gå lige væk, Emil. Hvordan kan jeg bare one-shot mig? Hvad for nogle... Hvad skal den her? Jamen til min båben, Mads. For helvede, mand. Jeg vil ikke have lov til at spawn. Er du så sjovt? Jeg forstår ikke, hvordan fucking mere er. Jeg ved ikke, hvordan man bygger det her. Bro, jeg vidste godt, at jeg bygge. Rolle, du spawnkiller. Hvor er det kæld, det sidder fucking og... Hvem er det, der grappler? Altså, hvor fanden er Benjamin og Emil? Altså, jeg er ikke slet... Lad mig nu være! Lad mig nu være! Glenn, når du hopper ned på spawnrum, så direkte deroppe. Nej, jeg er sådan... Jeg er så pikke hammerne låse. Der er en hår! Jeg laver munken og gemmer. Jeg var et skud. Hvordan det var? Det er selvfølgelig også godt, bro. Jeg sad også bare og ventede på folk i dommen. Emil, du ved godt, du skal nakke mig, ikke? Det er ikke det, der ikke lidt. Nu var det. Hvad er du syg nu? Okay. Jeg prøver lige at finde noget. Det er så fedt! Jeg skal skyde det. Jeg gør bare lige så det er nemmere at What spawn. the fuck, bro? Om dørene fed mig gående. Det er fløfter lige der. Hvor fuck har du fået den der fra, Benji? Det er små. hej, Chikke! Nej. Hej, Chikke! Det er det! Gå det! Jeg skal. Glenn, han sveder så hårdt. Det er helt, det gør alt. Benjamin, han sveder endnu mere, hvor bare grappler alt muligt shit, man.
Plus også for potion, din noob! Din fede fucking noob! Så vi skyder en gang til fyren, bare potion. Hey, Emil, hvor er du gay. Hvor er jeg god, man. Hvor er du gay. Det var... Åh, seriøst, Mark! Fuck for mig. Drotte, fuck, er det en grønne eller noget for mig? Hallo? Ja, det er sveder, det der knaller der. Fuck, Maxi. Jeg kan se noget! Fuck, du sidder din mor. Fuck, det er svederglint, vi har. Magnus. Glenn, er du klar? Glenn, hvad laver du, dit fede mongol? Jeg ved ikke noget til det. Hvor er det poop? Det var du heldig, hva'? Kan du høre mig? Bestiller! Godt i! Hvad laver du her? Nej, bestiller! Hvor langt var jeg lige? Sådan! Hvem er det, der sidder og camper sig i sådan en Ah, men Benjamin sveder! Hvor er Benjamin, hvor er Benjamin? Jeg ved ikke, det er Glenn, jeg klikker bare. Det er 5 år siden. Nej, lad nu være. Easy. Du kan ikke sidde og sige easy, når jeg fucking prøver at løbe. Fucking forpulet munk. Jeg tror, det er sygt, du snakker at se, hvor længe jeg har lavet det der, bro. Du har fundet glemt, at jeg skal tage Spider-Man. Det er du sgu også din idiot. Fuck med det der. Jeg fik Spider-Man. Det kan jeg få Spider-Man. Godt i! Men for helvede! Jeg forstår ikke, hvorfor kan ikke kysse Ah, men jeg kan ikke skyde. William! Jeg skal også slå magasinet af sådan en namespace. Det er ikke bare der. What the f... Der er sådan en fat ass der bag mig. Det er ikke der. Nice, William. Fuck, jeg flækker alle. Helvede, hvem er det, mongol? Det var Magnus, så gemmer. Hvad er det, Chip? Jeg sørger, jeg kan ikke fucking... Altså, en eller anden pixel, der sidder... Ikke for, der var værre, mand. Munken er så der gemmer sig. Skyd ham! Så kommer han fat. Execute munken! Execute ham! Se! Der er bare fucking mange mere, men der er også sådan en mere end det. Hold din kæft, mand. Hvor er Daniel hen, mand? Lige over skyde mig ikke også, jeg skal bare have Daniel. Okay, så du execute ham. Shit. Nå, han er derovre. Skyde siden. Men der er mongol i hovedet. Hey, kan du ramme eller hvad, Karl? Kan du ramme? Kan du ramme, Nice, Karl? Glenn! Nice, Glenn! Jeg hedder En idiot, Benjamin! Nu skyde! Ej. Har du gjort det over, Daniel? Munken han sveder, mand! Jeg sagde, lad være med at skyde, jeg skal bare have blæk. Jeg står midt i det, der er ikke noget skyde. Så den der en idiot, der skyder mig lige nu. Det er Benji, det er Benjamin. Jamen, jeg svøver, mand. Altså, Hvorfor fik du mig, Magnus? Hvorfor fik du mig? Du har fucking 40 millioner kokstokker der. Det er skræmling! Hvem er det der? Munken! Magnus! Det er så blevet det køs. Hvad fanden skete? Er det okay, Emil? Nej. Øj, det er så... Det ved det! Jamen, så... Nej! Nej, så er det mit kill, fucking klar. What? Hvad så, Emil? Hvad så, Emil? Jeg var sådan. Kan du huske mig? Lad mig nå en lang bil. Fuck, du gay. Så lort. Bro, du fucking lort, ærligt. Så kom der tykket, så kom tykket. Det var pulet mund. Hvad vil du være? Det er mig, der skal...
Hvad laver du? Skal du ramme mig? Jeg tror, du bliver ved med at bygge som en anden sted idiot. Hvorfor kan jeg ikke? Du bliver ved med at bygge. Jeg bare rundt mig, så jeg snakker op. Hvad laver I? Spiller forhånd altså. Du bare på vores Han har et skud, eller et skud. Åh, Emil er lort! Vil du ikke sammenligne med mig? Er du sikker på det? Ja, for jeg flækker alle, bror. Hvor fanden har du fået shield fra derinde? Du kan tage det. Åh, fuck. Hvad var ikke brugt, Hvordan? Den er flækker på hovedet, bro. Ikke sammenligne dig med mig. Hvor er Emil? Hvor er Emil? Jeg er din fucking master. Så er Emils babber. Men hvad er der? Ej, fuck af. Yes. Der er nogen, der prøver at gøre noget godt for holdet. Der er en eller anden, der fucking sidder og sutter pik for en anden, altså du ikke... Mulig, du bare husk. Jeg er ikke ude på noget. Undskyld, Han må med at skyde mig, den der fucking... Du kan ikke sammenligne med mig. Okay, vent og se. Ole! What the fuck? Remix! Jeg har ikke gjort. Men hvad Jeg er kan der ikke høre... Sorry Mikkel. Jeg kan ikke høre noget. Synes du sutter så meget pik, så jeg synes, Ej, for du bøsser. Hvem det der? Er du på vejen, Mikkel? England. Nej. Kom nu til Brute, kom nu til Brute. Oh shit. Kom, Nick! Det må være! Du er sjejbolle. Nå, jeg tronkæmpe igen, når vi er færdig nok. Ja, han er fint nok, altså. Det har jeg ikke tid til. William, lad mig nu være, mand. Det er min, ja. William, jeg har været en god dreng. Åh, se så lidt! Sveder, mand. Prøv lige hurtigt, jeg skal over have mig en snak med munken Bro her. Der prøver... Michael, har din band, Michael, har din band. Skud ned. Kom over og snak med mig. Jeg kommer da gerne over og snakke med dig. Vent til X-Monkey. Jeg kommer også over snart. Jeg skal have en snak med ham herovre. Hvad er det, du skyder efter mig hele Jeg skyder ikke efter dig nu. Du glemte, hvad jeg står. Magnus, jeg skal have en snak med ham herovre. Sorry Mikkel, men du kan bare ikke sammenligne dig. Men der er idiot. Jeg synes, det ser vi lige på, Willum. William, lad mig nu være. Er Kremling ikke med mere? Mads? Han er cool. Hvad så? Jeg tror bare ikke, du var med mere. Men det er lidt æsset op. Hej, mor. Jeg er dårlig. Prøv at skygge igen. Det er også fucking Hej, mor. Ikke sammenligne dig med mig. Kan du bare, du skal ud i din hul. Ej, fair nok. Det er der deroppe. Hvorfor var du ikke noget til mig? Kom ud i din hul, mor. Kom ind i hulen. What the fuck? What? Hvordan overlevede du det? Godt, der er rundt. Skal ikke det. Okay, BT, jeg skyder dig, Nej, du bliver ikke væk nu, tykker. Men det gør jeg. Umuligt. Jeg har spurgt dig. Hvem var det, der sikkert kender det der, mand? Du ramte mig ikke engang, Mogens. Jeg ramte dig en gang. Der er også lidt Jada, fuck! Nej, jeg skal lade. Hej, Tykke! Du var så fucking lille, han. Din fede nu. Magnus har taget Fuck. What? Ej, Monk! Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ej, hvor er du heldig, Magnus. Altså, hvor mange er der? Hold da op. Så kommer han selvfølgelig. Nej, lad nu være med at fucking... Lad nu være med at være sort, seriøst. Lad nu være med at være sort! Willum, Velkommen, Tykke. get better. Samme sted. Jeg vil bare med skrive min valg. Du kan godt kende fast, Magnus. Du skal godt kende fast. Hvad siger du, Willum? Ej, fuck. Magnus spiller som normal med. Enig. Enig. Kan man ikke søge på YouTube, eller skal I finde det eller noget? Så jeg Det var sgu mig. Jeg har en video, Det var skære for dig, men... Okay. Det har været bedre. The baby!
Nå, bitch. Fuck da, I er varme hernede. Ja, men der var 4 stykker på en. Vil du også på den side? Oh my... Ja, det kan vi lave det her. What? Oh my god. Det er der er oven på nogen. Du har ikke lyst til det. Du har ikke lyst til det. Du har ikke lyst til det. Nej, det kan jeg Det kom bag dig med fred. Okay, hvor hjælper du med Nakom? Der var lige nogle andre, der også havde lyst til at nakke sig i forvejen. Er der ikke noget shield? Fuck det her. Hvor er det hen? Hvor er det Det hen? er selvfølgelig ikke okay. Derovre. Hvad fuck er det der? Bro, hvad med det der black? Vi står ikke begge to i samme. Vi dræber ikke hinanden. Ja. Kom så, Hvad er det fattet? kan du omvende mig? What? Det er så... Fuck, pis. Jeg fik med igen. Du er så pæk, bitch. Du er så pæk. Vi rødde sveder. Ej, Den er våg, den er våg. Jeg er så god til det. Rødde sveder. Og vi er ude i spawnkamp, eller vi? I ses, jeg er så lort til at bygge. Men det er fucking... Jeg tænker fucking mod Bob til billeder herovre. Fuck, du er gay. Nu er der igen. Eller... Der er en eller anden fatter, der skal spille. Nej, det er ikke. Åh! Du kunne virkelig med dig for det. Nej, Benji! Du er lige... Du er så fucking sort, din fucking næse! Bilen med alt rundt. Gør du Benji? Gør du Benji? Det er det, der bro. Nej, du er så sjejt, du er så sjejt, du er så sjejt. Du er så lort. Bro, du er fucking lort, ærligt. Okay, du er sådan en plads. Fuck it! Fuck it! Oh fuck! Det er ikke mig. Jeg skide mig, så kommer biler med krød. What? Okay, det kan jeg Det er også det, mig først. Så må jeg stå til ham. Nej, jeg kan ikke sige, at jeg filmer. Jeg skal Wow! Gå nu væk, Karl. Så løber du væk. Du er næsten død, Daniel. Du er næsten død, bare rolig. Jeg synes, det er godt. Åh, mand. Nice, man. Du sveder så over, Daniel. Hvorfor går du knæ på ham? Kom, shit, det er for en OG. Ja, selvfølgelig kommer Magnus, selvfølgelig KS. Det er det bedste. Ja, 100 bror. Ah, Du er så fedt. Fuck, du glænder af. Hold lige kæft, han er flot Du væk. er så færdig, du er så færdig. Oh my god. Ja, han var 4 der skyder på en. Jeg er enig, Magnus, jeg kender følelsen. Jeg er enig, mand. Men er det dig igen, seriøst? Hvor var det ikke ned med? Seriøst, Mustella! nej. Så spiller det ikke stå. Åh, Benji! Du er bedre, du er bedre. Nå, selvfølgelig kom. Selvfølgelig er det. Altså, jeg forstår ikke, jeg har ikke set den i fucking lang tid. Hvad fuck laver du? The fuck? Der er ingen Dan, der camper. Hvad gør han? Ja, så der var 4 der skyder på en. Magnus, Der jeg var kender en lille sød battle med Emil, hvor jeg lige kommer bagfra. Men ingen af os går og tager Dan. Sådan skal det være, med. Vi prøver det. Har du traps også? Du siger det. Dan er så bare Du siger fuck bare. Er det så homo? Det er nemt flere. Ja. Hvad så bunk? Så blæt. Hvad nakker du med det? Jo, William. Så fint. Ja, jeg var different. Ej, fanden ikke. Oh my god. Nu var vi skyder efter makrel. Makrel! Altså, hvem er det? Benji, skal du bare snage på mig, eller hvad? Åh, men det står det ikke, altså. Du camper det over, så Kom op til billeder, kom ind op til billeder. Må jeg spawn, eller? Okay, så spawn. Jeg tager dig. Nu er det fint, at jeg skyder dig. Jeg skal over til en nære herovre. What? Fuck building vin ved det. Jeg tør ikke komme ned. Jeg havde på folk. Shit, der sveder jeg over. Men det er ikke! Nej! Skal det være 140 meter, bro? Nice, spil. Det var fandme payback, det der, bror. Det var fandme payback. Så Magnus bare, det var camper, mand. Jeg gør sådan, hvad Nej, så? ja, selvfølgelig kommer til min kilsen. Har du set, du kan købe Janis Antetokounmpo? Ja. Dan, hvorfor har du 7 kills, Dan? Okay, fair nok. Jeg skal lige hurtigt ind og snakke med ham her, William her. Jeg skal lige væk, så. Ja, det er så mange kills som dig næsten.
Kom, vi tager en Benjamin. Det er flot for kram. Hvor mange no-scope nu? Kan du ramme mig? Så kan jeg lige flikke igen. Lok, kan du ramme mig, Tykke? Fuck af, mand! Shit, ham der. Det slår faktisk ikke. Jeg skyder ikke. The proof, vil du pække? Det er en eksklusiv. Fuck it, man! Altså, det ser det. Jamen, der var han der. Virkelig dårlig. Hey, jo, lad mig lige løbe en gang. Jeg kan godt glemme det, mand. Nice, Glenn. Muggen! Ikke for mig. Vil du så gave nu? Gremling, han er klar Det er igen. fint, at man skal jo ikke stole på folk. Du skal ikke stole på folk, bare rundt. Du skal ikke stole på folk. Jeg skyder dig ikke. Det er der, man stod på folk på. Jeg er enig. Jeg når lige at spawn. Så klarer jeg det Jeg godt. er vildt fucking hurtigt. Så er der nogen, der healer, så tænker jeg, Åh, jeg er færdig. Okay, jeg kan nå reload. Fuck, kan man da hulk i Fortnite? Mener du shit? What the fuck? Kan du ramme mig? er det Nej, vildt? du redder dig ikke her. Fuck, det er vildt. Jeg vidste det. Hvad sagde du, William? Jeg sagde, hej, du redder dig ikke her. Step dog. Ghost Rider? Og jeg tror, du skal tænke 2 gange over det. Jeg skal lige finde ud af, det er munken, der er galt. Det er ikke mig. Nå, så jeg tror, det er Gremling. Jeg har en ven på dagen. Ej, fuck. Nå, skal vi lige noget healer, hvad står du? Lad os lige nå folk min mor. Hvem tror du, det er, mand? Hvem tror du, det er? Ej, jeg fucking kommer over og nakker dig nu, William. Har du ikke sagt det alle gangene? Hvad skyder du med? Har du sådan fucking sigtet med våben? Jo, jeg har også gjort det alle gangene. Åh! Han er så sky! Jeg vil sniper selv. Ej, hvor er det, jeg skal færdig. Umuligt. Jeg skal lige snakke lidt med dig. Måns, hvem var det, der snipede dig? Det var Samuel Jackson. Min fucking rock, det, man. Jeg vil tage lige... Hvem skår mig ned, mand? Sorry, Magnus, men jeg finisher dig lige hurtigt. Yeah. Bro, jeg hoppede lige bag dig. Hvor fucking var det? Bror. Der er sgu ikke en chance på det der. Jeg står lidt til stille, William. Fuck, du er dårlig. Jeg står lidt stille. Kom op og så stille. Hvad laver du med kraldet? Slap af. Det laver ralle. Men kralde! Ja, jeg ramte dig ikke, Magnus. Du gamer stiller. Nej! Men det der, jeg ved med at skyde efter mig. Dagen, seriøst. Men altid, jeg er ikke landet endnu. Enig, mand. Det er dagen, man. Snyder så meget. Jeg lavede en vild taktik. Det var bare fucking boller på toppen. Emil, vælg lige 2 sekunder. Fordi prøv at se her, jeg får lidt nemt kill hurtigt, så må du dræbe mig. Hvis jeg virkelig skal, må du dræbe mig. Okay. Du viser jo. Magnus, det er farligt. Okay, Magnus, ikke? Det er så lort, Glenn. Det er så lort. Ej, du indrømte, du var fucking hurtigt. Åh, ja. Nå, så det er dem på Magnus. Hvad laver du, Emil? Ja, du er den på. Hvem var det der? Bro, jeg kan ikke sige, du gerne vil have smoke Og jeg har igen. taget Glenn. Efter munken. Så kommer Magnus. De der kanoner, de er fucking aser. Du kan ikke røre dig. Jeg går game igen. Hvad siger du, Ben? Hvad siger du? Lad mig lige finde ud af, hvor du er. Bomber på samme tid. Jeg er enig. Han er fucking hurtigt shot. Men jeg har Dale 1 point. Nå, den fucker den 1 Hvordan kan I point. spawn over? Hvordan kan I spawn derovre? Og ikke skyde mig. Hvem fuck er det der? Det er Benjamin. Hvad? Er det ikke mig? Jo, jeg svær, jeg skal over han snakke med dig. Please, lad mig leve. Altså. Selvfølgelig går dagen efter den bedste. Gå nu. Jeg får komme hen og sniperhulen. Aldrig. Kan du gemme dig mere, Emil? Jeg skal din dør, det her. Bro, du flygter ærligt hver gang jeg fucking kommer over til dig. Jeg kan ikke røre mig. Du er så lort. Bro, du har 11 kills. Hvis du snakker for med kraldet. Oh my god, William. Hvor fanden er I henne? Ej, fuck no way. Hvem er det, der fucking skal have små? Jeg har ikke Jeg blev rørt skudt. mig,
Ej, så er det mig. Jeg taler heller ikke til dig, Ralle. Nu har jeg i hvert fald. Hvor Grimling? Nak om, Ralle. Nak om. Tykker du sveder? What the fuck? Og Emil, dem den på. Du lige gået over en liter, mand. Du er så fat. Jeg hiler ikke. Hvor er Daniel? Han gemmer sig sgu nok over i sit hjørne, garanteret. Du kommer for ham nu. Ja, tag puff. Nej. Vi skal herover og hygge os. Ja. Jeg skal fandme herover. Jeg vil lige være. Ja, så flygter han selvfølgelig, så flygter Men han. han hater. Jeg bestiller mine efter. Gør det så hurtigt, Daniel. Ej, hvor er Glenn? Hvor er Inge? Jeg ser jo, hvor står du? Jeg tror, jeg spiller dealer herovre. Kom så, Emil. Er du god? Ved du det? Jeg kommer gerne over og tager dig. Ja. Sidste proof. Så hvem er det, der skal sutte dagen af så hårdt? Jeg spiller en små slaver, mand. Ja, men selvfølgelig. Det er en små slaver, der skal sutte dem af, det er fair nok. Vi er egentlig godt sagt, Ralle. Godt sagt. Men det er da sindssygt, mand. Når man prøver at fejse, så sidder folk i en fucking spiller af i den hjørne, så Emil. det er da fucking utroligt, man er. Hinanden, easy, vi ses. Ikke kom tilbage. Om du er den største pussy, Daniel. Jeg har 38 kills. Jeg glemte, jeg wunder dig, mand. Han siger det. Tilbage. Jeg spiller ned, mand. Oh my fucking... Ja, det var dig, fuck. Jeg troede, det var Emil. Det er det sygeste shit, Hvor jeg er har i mit liv. du dårlig. Jeg skulle lige lave en lille dig medicin på. Hvad siger du? Men det er dengang, du stod mig ned. Så stod jeg der dig, men så var du bare ikke glemt. Kom nu, William. Kom nu. Du kan ikke gemme dig. Hvor er du? Hvor gemmer du dig? Jeg er herovre i hjørnet. Over i hjørnet. Er det over? I herovre. Nå, okay. Jeg tager dig med heavy sniper. Jeg tager også dig med sniper. Hey, så bliver dealer I to, eller hvad? What? Nå, der er det bliver både Jeg tager dig med den der. Bro, det er du også. Du buster med dem nu. Shit. Det er lidt, du siger, folk er god til at ramme sniper. Andre der er på til at tage over den ham, der gemmer sig over i højre hjørne og spiller pik. Nu igen! Ej, er det Danny igen? Ja, det er fandme det. Ja, han ser mig så der pik den væg. Jeg står lige MK. Du er snipet, men ikke noget håb i tilbage. Men kæft, hvor du får det. Du ramte mig ikke engang. Du er 32. Ej, det gjorde du så ikke. Det er fedt ikke for sjov. Ja, så er der spiller min ned. Gud, det er Manus. Hvorfor fuck skal du altid flygte, Danny? Du kan lave Glenn. Du kan dø, jeg tror, du kan jeg vil ikke op! Kom, William. Jeg kan ikke ligge på Emil. Nej, jeg står og venter på dig her. Ja, jeg er fandme godt med. Jeg skal lige hurtigt reload. Jeg skal også lige reload. Du er så meget dealer på hinanden, søg. Hvor bliver du sludt? Stik derovre. Hvor det er alle mod Inge og Munken. Ej. Hvor gemmer du dig, William? Jeg skal lige reload. Hvad Det er ikke biler, der gemmer sig i forhold til det Nej, her. så, bro, vi kan ikke få Ej, hvor er du dårlig. Ej, hvor er du dårlig. William, vent lige 2 sekunder med at skyde mig, okay? Nej. Jeg slår det. Altså, hvad sker der? Det er ikke være gay. Vi venter 2 sekunder, Nå, det er ham herovre, vi skal. Kom nu, Munk. Kan du ramme? Kom nu, Munk. Jeg har rundet dig ikke. Du er så pissed, Danny. Pik, tykke, så pik med sæt. Jamen, jeg blev lige skudt i ryggen, ikke, Munk? Ja, så pik med sæt. Pik med sæt. I står to. Jeg blev skudt i ryggen. Ja, jeg tror, jeg skal lige drikke. Bro, what the fuck? Den er lort, vi ses. Dog shit. Dog shit. Jamen, så kender man dig, mand. Jamen, er det nu Cyrix igen? Hvordan afgør du det med Tyrius, Emil? Det tror jeg da bare, du kan. Altså, I kan ikke få nogen. Nu må det kraftedeme stoppe. Nej. Men fuck er det, man gør, så man spiller det bedre. Selvfølgelig skal jeg komme og kors mig, din fucking svans, nu. Hvad laver du, Tykke? Fucking svans, man. Fucking svans, man. Hold ned. Hvor fuck er William hen? Han står der. Kom, William. Rolig. Du er nu skyldig. Det er det, jeg siger du hende. Lad nu være med at skyde. Hvad med Karl?
Lad mig lige hurtigt finde ud af, hvor Daniel er. Nå, men altså, skal folk bare komme og suge pik, eller hvad? Altså, der er sindssygt folk camper og suger pik for nu, altså. Ja. Jeg er så bange, jeg er så bange. Ja, godt. Så kom, Glenn. Han sigter han efter. Du var snart bygget. Nu kommer en Bro, hvorfor er du så tvæk, Glenn? Igen. Det er jo sygt. Hvad laver du, Glenn? Hvad laver det over til? Dogwater. Hvad er det, Bamse? Lad skyde på dårligt. Ej, ikke igen, Glenn. Fuck nu af. Kom til. Du rammer ikke et skid. Jeg skal lige have noget græmling. I har en joke. Vi tager det skyld med ryggen. Altså, jeg ved ikke, fuck det mongol er, men det var da fucking irriterende. Munk for helvede! Ja da. Nu bager. Den laver med slik derovre. Den laver du med. Jeg har taget med ham. Ja, det er faktisk, ja. Amundsen har taget ham med ham. What? Øj, nu dræber Daniel. Jeg skal også over til Daniel hurtigt. Skal lige have mig en snak med Glenn. Lad nu bager. Hvor er Glenn? Han er her. Så skal man bare sidde og campe, eller hvad? Altså. Er man så dårlig, men nødt til at campe, eller hvad? Tag lige Glenn ham derovre. Hvad er det, du prøver at sige mig, At du dogwater. 10 bedre. 2 jeg er virkelig alene. Okay, der sidder lige en Daniel derovre, så du kan klippe. Ja, der er i hvert fald en her også. Hvem er det, der bygger, så man er mentalt rundt? Det er mest efter laver du. Fuck lige. Inge! Jeg havde clean shot på Daniel. Hvorfor vil du aldrig lade mig slå ham ihjel? Jeg ved, hvor jeg skal hen nu. Hvem er der idiot? Nu hvad? Ej, jeg kan få det. Hvad sker der for fucking lorte, allo, okrokken bare? Kom væk, Glenn. William, Jeg elsker. har ikke bare en der snakke eller hvad? Hold med kral. Jeg kommer lige at finish nu. What's up, du kan bare dræbe mig. Oh my god! Du er ikke en Michael? Jeg rørte ikke, Målen. Easy kill. Fed, man god. Hey, Glenn. Fuck, Jeg hjælper lige med at snakke ham der sidder der på skidlæse. Okay, lad os lige gøre det. Han sidder bare og gobler. Okay, glem på sagen, glem på sagen. Og så kom til billeder herovre. Men Daniel. Hvad er det? Du har så shit, Benjamin. Det er virkelig dårligt stik til billeder. What? Det er ikke engang granatlauncher, det her. Hvad siger du, Ben? Du er virkelig været dårligt. Hvis jeg ikke kunne Fuck, bygge... man. Det var stort den her. Det er helt galt, det der. Munken er lov. Jeg kommer og dræber. Oh my god, så er det hele den fucking overdømmer. Hvem er der sidder og slutter den af på... Ja, fanden. Så. Hvem er der ikke ved at ramme? Du er så dårligt, Benny. Du rammer ikke et skid, Emil, jo. Jeg har ikke mulighed for at... Så kom ud. Folk slutter den af på hinanden, altså. Gå nu væk, Munk. Hvorfor skal jeg gå væk, hvis du er så god, hva'? Hvorfor skal jeg gå væk, hvis du er så god? Okay, fair nok. Hvad står på min respekt? Det tror jeg lige, Musella. Det er bare så, kan folk ikke Du er simpelthen så black. Hvem skyder på mig sådan en fed idiot? Det er en fanden, du bruger du af den her granat. Det var de der pose. Det gør det med. Jeg skal lige hurtigt vise mig. Nej, jeg ved. Nej. Benji nytter nok en bedste, så nok lidt Daniel. What the fuck? Hvad laver du? Jeg skyder dig. Ralle, må du komme herover? Jeg tager det slag. Hvor siger du? Hvem må du sige noget? Det er også sygt nok, at man kan integrere til at spille sådan en børnespil, fordi man ikke har noget. Kæft en chave. Jeg har min aimbot, den lokker til dig. Så William, hvad så? Bare vent 2 sekunder. Ikke skud den, ikke skud. Nej. Jo.
Hvad laver I to? En koksokker slår over, mand. I sidder selv 2 derovre, så du fik på den anden, så er det kæft. Hvem er der fucking har bygget alt dit lort her? Nej. Jeg fik pixel, Nej, jeg skal også have en Der snak er med ikke dig en lige her, jo. I sidder bare og gemmer jer bag den der mur her. Enig, altså. Ej, jeg kan næsten på Daniel, Nå, du kan dig. Du er ikke god nok. 10 hoved. Fuck dig. Du er lort. Åh, du døde. Det er sådan en gang. Det var en. Ej, William, der er nu fandme være idiot. Ej, det er så hurtigt. Så hvem er der bygger alle de der fucking lort? Det er Mads, han er i gang med at bo på banen. William, gå nu væk, din idiot. Jeg er lige i gang med Hallo, kan I hjælpe mig med at fange ham her? Der er nærløs, der er en fri. Er der sluppet linken? Wow. Okay, Magnus hjælper. Emil hjælper. Jo, 100. Joho. Du tjener at dø. Ej. Jeg har ham næsten. Ej, hvad skyder? Jamen, selvfølgelig skyder det be, baby. Det er dårligt. Men Dan, det så fucking gay. Du har ramt den gang, William. Okay, Benji spiller gay. Ret! Ja, lige foran. Ej. Det er sort seriøst, du er en fucking nære, der fucking indikerer spil. Jeg kan se, hvad det er, Grønling var galt. Det var pinligt, at man ikke kan blive sådan her, mand. Okay, hvor du shite, Ralle. Din fucking nu. Nice, kan du ikke fucking... Jeg ved ikke, hvorfor den der fucking pedoen der snakker for mig. What? Hvordan har du fået point, Danny? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort. Han skriver for meget. What? Det er jo ikke sjovt, det her, Dan. Den foran. Hvad siger du? Kom derind. Nej. Hvem er det, der ikke kan ramme? Det er dagen, der ikke kan ramme, mand. Altså, du må... Kom så, William. Nu er vi til at spare mere. Lagt Daniel. Jeg prøver, men altså, han... Dan! Det er den ting. Jeg forstår ikke den chok, jeg har, når det er sådan, du og det er også altid noget, folk stadig sidder og gemmer sig. Ej, de sidder så du pæk sammen derovre i hjørnet. Nå, jeg gør det først opdaget nu, eller hvad? Det er fucking... Han er det der en grenade dog, Så Grønling, du sidder fucking hårdt. Du har et point. Nu skal jeg. Du har ikke noget point. What? Hvad har jeg point? Du sidder, bro. Fuck er den bedst. Nej. Men... Hvem ødelagde det? Ham der, vent. Please, lad mig lige skyde ham der sidder over i hjørnet, så du pækker. Okay, gør det. De er fucking godt der. Hvad er black? Og så sidder Glenn også lige herovre. Jeg skyder dig ikke, Benji, jeg skyder dig ikke. Vent til du fik med en anden nu, hva'? Det var sgu godt. Hvem er det der? Gå nu, Honjo! Han er fucking lort, jeg har gået der. Og han sidder ikke derovre. Ja, kom så, Carl. Det er ikke mig, Chicky. Du får lige på at tage det efter. Hvor var du dårlig, Daniel. Kom så. Du kan ramme på en skid. Du kan ikke ramme på en skide. Tag det tilbage. Ej, ikke ødelægge det her, det er fucking svin. Nu er ramme, mand. Hold da op. Hvad er der? Kom her, Daniel. Det er okay, lad os lige hurtigt være homies. Ikke noget beef. Kun beef, bro. Jeg skal fucking dårlig. Hver gang Daniels lille cracker, så bygger han bare. Du er gay. Nej, jeg lover. Nå, fuck. Nature proof. Det er fucking lort at køre virkelig, det er jo. Altså, jeg gør det her, det er fucking trick, jeg eller? Ja. Damn. Altså, hvem er den blække af, der skyder på mig? Altså, selvfølgelig er det næren. Ja, og så kommer Carl ud af ingenting. Ja, hvor kører du? Han er lige gået ikke nogen, mand. Oh my god! Jeg er lige sådan en noob, mand. Du er så dårlig. Jeg er i gang med... Og så lover jeg op, Stella. Han er gal. Ja, jeg død. Easy, jeg kunne få det nemt. Kom, Stella, så kom, Stella. Så kommer der Skal du en bygge, eller hvad? Nej, du er så low. Så kom.
Du bliver nødt til at bygge, fordi det er så lort. Fucking nu. Det er helt nok, Gustav. Det er helt nok. Jeg har taget den anden til, der ligger her. Nej, var det bøsse. Det er rigtig herligt. Men det der bare bygger. Jamen, Hvordan dør han ikke? ikke? Du er nødt til at bygge for at kunne dræbe mig, eller hvad? Jeg hedder Munk, og jeg hedder Ture. Det er blevet sådan no-scope, man. Jerry. Hvor er Magnussen? Jeg har fundet ham. Altså, hvorfor kan der to på mig? Kan du ikke ramme den, ikke? Kom nu, Smarte, kom nu. Ja, bro, jeg har lige en Glenn her. Jeg er nok bare står og venter på at komme frem. Jeg finder, at du skød mig, inden jeg hørte Nelle halv. Det er galt, jo. Så det er jo Det er folk kom. Emil, Det er så meget skud. Åh, Hvad er det, Stille? Og Glenn, han kan heller ikke ramme, han sidder bare den og den. Kom frem, Glenn, kom frem, jeg står og venter på dig. Men alle der. Jeg har lige nok et 4. 5! Okay, alle efter gøring. Nej, der kan jeg det, man. Men nu hvad er Munk? Det er ikke mig, I vil fucking især mig til dig. Så må jeg lov til at spawn, eller hvad? Jamen, fucking spawn, altså. Så fuck dig, cheese, der kan fucking Jeg er nok imod, jeg er nok imod. Ja, det kommer lige at blive en shooter, man. Det er så lort, bro. Bro. Jeg spiller Glenn er stået. Ja, der er vi. Okay, fair nok, det er det på. Vi er sammen på den bedste. Han er så dum. Hvad der er bag mig? Og det er Glenn. Nej, det var ikke det, jeg skulle trykke. Hvor kan du så to der, Wolfs? Kun lige på. Gå nu væk, Det Danny. koster mig selv. Kom, vi tager Danny. Vi tager Danny. Ja, fuck det der, det gider jeg aldrig væk med. Fuck, jeg var low ralleret 10 år. Er det jeres sted? Ej, jeg kan ikke lige sidde og Nej, glemme efter Danny. Det koster en milstur. Ej, han sidder væk, Magnus, væk. Abort mission. Okay, så... Der er ikke noget, der hedder abort mission her. Bro, kør nu, vi står stille. Abort! Ej, hvis jeg dør, Munk. Hey, rolig, Mads, rolig. Okay. Ja. Der er ikke ud på noget pisse. Hvor er det bare chill nu? Hvor jeg skal til 12. Hvem skal mig med? Frem lad, Mads. Fuck, du fucking backpack. Okay, sæt sig. Øj, hvad fuck? Kom der bare sådan en Black Panther ud af det blå. Hallo, Glenn? Hvem er det? Jeg når ikke engang ned. Rally sidder. Det er det godt. Jeg når ikke ned. Nej. Jeg tager med ham. Emil! Bro, det er sjovt. Fuck den der op. Og venter på folk. Det er sådan noget trash, det er så trash. Du fik hættet 20 ben. Hvem er der skyder mig ned med kolum? Det er så trash. Altså, du kan prøve at flygte. Nej, for helvede. Ja, kan vi prøve at flygte, eller hvad? Hallo, Glenn? Glenn sidder. Hvorfor siger du slet ikke noget, Glenn? Han sidder for at gå over. Det sidder for godt. Han så krav over, at han bliver nakket så meget. Hvem det er? Så må jeg få lov til at spawn. Hvad sker der, mand? Der er mange her. Hvad skete der, Rolle? Over det der, Glenn. Jeg kan lige over det der. No scope. Ja, der er bag mig. Jeg Rammer. er lidt til det her. Nice, William. Det var i vildt at tage mig. Nice. Jeg rammer dig. Ej, vi sidder. Hvor er du? Jeg så, William. Kom nu. Okay, giv mig lige et sekund. Kom nu, Munk. Så lort mere. Hvad mener du? Hold Du står Hvor og du sveder, Glenn. Bro. Og det er en noob, mand. Ja, det gør jo bare ligesom dig. Det er Den klokke, hun oplærer dig så. Det er dumt, mand. Lykker for mig. Det er åbenbart sådan, man får det. Ej, han Opførelsen, når man er stor familie. Og en god mor. Kom nu, Munk. Ryk dig. Og så skal du stå. Oh my god. Se, Rally. Rally. Ja. Prøv at kigge. Ej, bro, gå nu væk. Det er ikke. Shit. Prøv at se. Stop bare gemmerne. Kom til ned. Kom til ned. Stop bare gemmerne. Ej, hende du. Ej, hvor du game. Ej, hende du. Nej. Så ud af det. Jeg har ikke tid til det her. Det er godt spillet. Det er stort. Hold da. Hold kæft, hvor regner du meget. Prøv at høre, Benjamin. Jeg kommer fucking god nu.
Du er simpelthen så brik. Hvad laver Glenn? Hvad er Glenn hen? Øj, Glenn, rolig. Den er der kører. Hallo, Glenn? Lad mig lige gå med. Så Glenn, han tryder dig. Jeg er så stok. Jeg Jeg er så stok. På skud. Hvad er det, der har brugt? Nice, tykke. Skud. Åh, ja. Øj, ja, kom nu. Varmt. Kom ham, Glenn. Fuck off! Lad mig tøj. De skyder mig. Han skærer mig til. Amen! Jamen, jeg er så god. Vehicle explosion. Det er Bjørn. Hold, Nak mig ikke. Det var en anden. Hvordan fik I den der? Hvordan fik I den der, gutter? What? Ej, du er så heldig, så. Vi kan heller ikke skyde Lad ham. mig gutter. Ja. Du er så heldig. Nå, okay, for dig. Lad mig lige komme med, Magnus. Ja. Ja, Magnus, Lad mig vent. lige komme med. Så kommer en bad, så kommer den der whack. Skyder. Nej, det dør dig. Du... Skud, William, skud. damn! Hvad skete der? Det er varmt der. Okay, der mand. Det er den sluder fucking over. Tag den sluder. Bro, han tror det er fucking... Ej. Hvordan er det? Hvordan får I de der? Ja. Nå, de er herovre. Shit, okay. Det er bluset, tror jeg. Hvor er der coins her? Ej, det var med køre væk, Karl. Ja, prøv lige at gå ind i hvor mange, kan du se den? Nå. Ja, der er Benji. Oj, det kommer en bagud. Der er fæstningen. Den, de sveder. Nej, der er lige. Der er en anden, der kører. Venter, Glenn. Du er fucking færdig. Se det, Blink. What? Lad ham. Jeg ved. Okay, det er med. What? Okay, vi kan ikke regne med. Nej. Hallo, prøv lige at køre ind i mig. Men jeg synes nok lige, at jeg bygge her. Okay, fair nok. Lad lige drage den ryggen, lige. Du lader selvmord, din... Jeg troede, der var en på den. Så lige hurtigt noget, jeg skal snakke med Hundko om. Og Daniel. Jeg ramte dig. Sygt nok, og nu dør du. What the fuck, hvor du heldig, mand. Nej. Du prøvede, mand. Læg dig. Kunne du gå ned, Tykke? Hop. Kunne du glemme ham ned? Kunne du godt, Joe? Løb, Magnus. Din fucking rotte, mand. Fuck. Magnus, det er zombies, bror. Hallo, gutter. Ja. Skal vi ikke prøve sådan noget, der også er Death Run og alt muligt? Det var det, bro. Jeg vil lige prøve noget andet end det her. Det er lidt kedeligt. William han er ikke med det. Bro, du skulle have søgt Stormwater. Men det er ikke okay. Det er meget, så ikke ramme ind, der står stille. Det må lige være. Hey, du vil så din mor. Amen. Ready up. Ready up. Ready up. Volle? Ja? Kan I gøre ready? Ja, jeg gør ready. William, Nej, ikke sådan. Vi ses, Glenn. Nej. Men der ikke gør så ready. Det Det er mig. Sorry. Ses nu! Fiskels. Mig? Okay. Endelig prøver vi noget nyt, så jeg ikke skal se, hvor dårligt Daniel han er.
words goodbye. Hvem levede? Hvem er den for det bare Der levede. Der har lagt det på sin skibskab. Shit. Er I inde? Ja, hvor var jeg? Alle inde. Kan det noget pis? Vent Ja, lige. det her. Jeg skal nummer. Vent lige, Danny. Ja, læk. Det var lige Mads. Jeg vil ikke vinde. Voksen lækker. Voksen lækker. Åh, shit. Hvad fuck er det her? Hvor er du Det er sgu da ikke. Hvad fanden går det her ud på? Fuck, det er sådan noget lort. Og drej mig og kig, hvor jeg står. Han har joined dancefloor herovre, Magnus. What? Se mig. Vent lige. Fuck, det var over. What the fuck, man? Hvorfor kan det? Hallo, der... Det er Vent lige. Ui. Der er dancefloor her. Hvad fuck laver du, Magnus? Nice, Glenn, det kaster Klar. sig, bro. Ja. Jeg kan den her. Okay, den der. Hvor står der det? Kan du der, Magnus? Hvordan skal jeg? Det kan jeg også. Er det bare sådan noget på kurset? Du er ikke startet det endnu. Mener du, jeg skulle ikke gøre det? Jeg er tilbage. Hvordan har du 3 point til det her? Jeg skulle ikke med hjem. Ja, det her. Du skal få en is i det her shit. En tid i spil. Hvorfor står du på kur? Hvem slår for kul? Hvad fuck er det her? Jeg ved det ikke. Jeg fucking høster de der point ind. Vi er i gang, eller hvad? What? Var det død? Så hvem er det, der skal nakkes? Hvordan er det med at starte? Jeg tror ikke, man kan blive nakket. Der skal sgu da være en, der skal det være ham killer. Det var Se, bare op hvordan, hele tiden, jo. Tak, det tror jeg. Hvordan er det? Vi starter lidt med. Ja, Glenn. Løb her, når du kommer derover, så hvem med løb, okay? Glenn! Hvor er der Magnus? Så Glenn, det fik mig der. Hvad er vores der? Random der. Så dumt tyk. What the fuck? Det var Så godt. Glenn. Så venter lige på det andet. Okay, Hvorfor det- ring her. Emil, prøv at vente her. Glenn siger, at det skal noget varmt. Løb. Hvor okay. Nej! Ja, men når vi ikke gider vente. Jeg tror, Glenn vil have alle kildesene. Nå, var det dig, der dræbte os? Vi kan ikke bage hinanden. Ej, det brokker det her. Og det er gay, det der. Det er så nøje, når vi er 30 mennesker. Fy for det, mand. Jeg er ikke engang ned. Ej. Måns, du kan ikke nå det her. Nej, det så jeg godt. En dag sveder jo. Du mener du, jeg sveder ikke engang? Jo, du gør. Snakker jeg da Jeg er ikke. død. Glenn! Nej, hvorfor er jeg helt ned? Nej, kom nu. Hvordan, altså hvorfor bliver det der ved med at ske? Man skal ikke løbe lige ud med. Nej. Du er så dumt. Du skal løbe til siden, Glenn. Bjørn. Jeg løber efter dig, så jeg. Det er for gay, det her. Bare hold kryds inden, jo. Jeg tror kraftigt, jeg lever. Hvorfor Emil? Nej. Det er ikke så varmt det her. Så vil jeg ellers på Minecraft. Er der ikke noget andet, nogle andre sjove game modes? Hvor laver I på Minecraft? Kan man ikke gøre noget crossplay? Ja, den bare. Hvis jeg kan finde noget andet. Slow motion. Fuck, jeg flyver afsted. Han er i lag med en. Jeg tror ikke, hvorfor kunne man ikke spille det der fucking... Alle bare lige. Jeg tror, jeg er fucking så hellere sweaty end det.
What the fuck, Chris er varm? Hvad er det? Det er bare det, Chris siger. 25 Battlestars luksus. Er I stadig inde, eller er I livet? Nej, jeg er ude i lobben. Ja, vi er stadig inde, Milo. Det er luksus. Skywars. Fuck, der er mange game modes. Hold da kæft. Er der ikke et eller andet voldgrineren? Der er mange. Er der Among Us? Lad os lige prøve det. Læg lige Among Us, please. Lad os lige prøve det. Ja, der er faktisk Among Us. What? Jeg joined igen. Den er lige en lige bare, jeg lavede noget. Mi er joined igen. Nej. Hvad skal I spille? Så skal jeg nok. Among Us, hvis vi prøver det. Hvordan er der fundet noget? Kan man ikke søge på det? Var det ikke Glinda sagde det, var det? Ja, det har jeg ikke fundet. William fandt den sagen. Hvad den ender nu? Ja, jeg ved ikke, hvordan man finder det. Altså, det er mærkeligt. Ja, Daniel, jeg skal lige finde koden til det. Du sætter sgu da lige se. Jeg kan søge på det. Jo, man kan skrive sådan en kode ind. Kan jeg sige. Find koden. Godt se, mand. Okay, Danny? Ja. Er du klar? Ja. 03. Ja. 88. 95, 23. Ja. 98, 91. Men der er mange forskellige, der var bare den første, der kom frem. Ja, lad os prøve den her. Så gør jeg fucking ready, man. Men kan man godt lave det sådan real, sådan, altså? Jeg tror, jeg er meget tæt på, hvordan det lever det. Emil, er du ready? Jeg må ikke spille med Fortnite. Okay, færdig. Nu er det stop. Hvem der mangler? Ingen idé. Venter på Emil. Jamen, jeg er lige ved. Jeg står så ikke waiting for to prove, du ready? Yeah, waiting for the proof. Jeg er waiting for the proof. Hvad er det? Bare kick ham. Ligesom hvad det er værd. Prank. Der står også, at han er disconnected. Bare kick ham så. Bare kick ham. Ja. Ja, han er disconnected. Skal jeg klikke ved det igen, eller hvad? Ja. Jeg skal ready. Ja. Hvad er vi kun 6 med os? Jeg ved det ikke. Det er mig og Michelle, der lige. Han skal holde mig god. Du kan ikke spille som hvor det er det rigtige map. Og så sådan... Ej, det ved jeg sgu ikke, bro. Kan man ikke bare spille 6 mod 6 mod 6 mod 6? Eller andet? Prøv ikke være så mange. Jeg glemte lige at grine. 24 personer vil Fuck, var en pige. Er I klar? Med ører. Hvor du prøver hvor det står i hjørnet og danser. Okay, hvad er det? Det var bare en beef. Det er der noget spytter, vi drikker? Kan I røre jer? Game starts. Hvordan? Hvordan ved man så, man er en post eller ej? Hvorfor er du så... William er så rød for mig. Det er ham, der er imposteren. Det er imposter. Nej, der står sving jeres pickaxe, så kan vi se, hvad I er. Jeg kan ikke svinge min pickaxe. Det er ikke sådan, det er William. Vil tage William. Hold øje med mig, hold øje med mig. Ja, det er William. Hvor er min task hen? Hvad er det, jeg skal? Og what, det skulle jeg sgu da det rigtige map. Det er det der andet map. Hvad siger du? De der blå ting der. Jeg står stadig ikke, hvad jeg finder her. Ej, det var nok. Det er William. Fuck, jeg sved den der lavede det her, mand.
Jeg kunne se, jeg skulle nok. Vi kan ikke slå den. Kom her jo. Der er en, der låst døren lige foran mig, det er en, der er nærmere her. Hvordan låser du døren, Willem? Det var ikke det, jeg sagde. Willem driver mig nu. Bro, jeg ved ikke, hvordan jeg fungerer. Hvis jeg er imposter, ved jeg ikke, hvordan jeg kan dræbe. Det er vold meget dig. Okay, hvorfor står der så dansk over på task? Jeg står og Willem, hvorfor står der lige og løbe igennem ved? Hvor? Det er så dumt. Har I ting, jeg sidder i? Der er faktisk en vent. Player spotted. What? Jeg er inde i det der CCTV. What? Det er værst. De steder idiot! Nej. Nice, Månes. Okay, jeg kan vouch. Nej, jeg vil med. Jeg er så meget på. Jeg har en vent. Der står ikke den der. Hvordan går man det der fucking emergency på den der? Jeg venter på, at Willem har nakket. Det er Willem. Jeg ved ikke, altså det er ikke mig. Hvis jeg var, jeg kan love, at jeg er dræbt jo. Ja, 10 nu stille, mand. Du må heller ikke snakke, Thomas. Nå, jeg er tvivl. Jeg blev lige slået ihjel. Åh nej, jeg må ikke snakke. Man kan ikke se en body, åbenbart. Jeg ved ikke, hvordan I finder ud af det. Hvordan kolder man emergency? Det skal du gøre. Hvor fanden er det henne på det map? Jamen, man kan ikke. Jeg har brudt. Jeg så det lort. Jeg var imposter, og jeg blev slået ihjel. Ja. Jeg er næste værre. Jeg har sgu det der møsning nu. Ja, det er fint. Du skal måske vote på. Hvordan voter man? Du er hurtigt rigtig mange. Shit, Nå, bare roligt, drenge. Jeg er på den ene imposter. Hvem er det? Det var mig. Jeg død, mand. Var der 2 imposter? Hvorfor spiller du så ikke? Okay, prøv at Du er vote. på mig. Jeg er tilbage. Der var bare 2 imposter. Der stod så kun bare én. Og der er en, jeg rundt i. Men hvordan kan en imposter slå en imposter ihjel? Jeg vidste bare, det var William, men Daniel, det er så fucking bullshit, det der. Daniel, slår du mig ihjel, tykke? Ja. Hvordan fik du den våben? Hvem er det der? Det er Thomas. Har du ikke? Nå, det er Thomas. Jeg står ikke. Det er så det ordentligt lort, det game mode. Er der flere liv? Har I ikke dræbt jer alle sammen? Jo, skal du se os over os? Jeg vidste ikke engang, jeg var en poster. Jeg kan også se, gå rundt deroppe. Nu kan de andre jo bare se, når vi følger efter ham, der er en poster. Det er fucking gay, det der. Eller hvordan kommer jeg ud herfra? Er det rundt, eller? Har I nakket jer alle sammen? Bro, jeg sidder stuck i her. Jeg sidder stuck i storage. Jeg tror ikke, du har det. Du mangler en video. Jamen, jeg sidder stuck. Hvorhen? Jeg ved det ikke. Prøv at markere. Okay,